Og så skulle der stå en. Og jeg skulle have fat i min ryg og dreje mig til højre. Sove. Nu skal vi jo have derovre i det her køretøj. Nå, så skal vi lige have sådan en her under popoen. Altså, ja, og så skal vi lige have sådan en her rundt om dig til at hjælpe med at trække. Ja. Skubbe. Ja. Det kunne lige låse. Ja. Det er nok... Så hvis du kan tage armen herover, ja. Ja. Flot. Så skubber vi dig. Sådan. Og så tror jeg, vi skal... Skal jeg stå ud? Og så skubbe den her tilbage. Og så lå den der med igen. Ja, armen på. Ja. Så hvis du lige kan møve dig tilbage der. Sådan. Ja, det er fint. Super. Sidder du godt? Ja, tusind tak for hjælpen. Skulle det være en anden gang? Så.